Nu kan du købe årets danske film Under Sandet digitalt. Jeg synes, hvis man er gammel nok til at gå i krig, så er de soldaten. Ligesom man også gammel nok til at rydde op efter sig selv. Det er små drenge, der råber på deres mor, når de bliver bange. Lad få sprunget arm og ben af. Det er tyskere, Carl. Køb Under Sandet digitalt og se den hjemme allerede i dag.